Vi sidder her med Michael H. Simonsen, som er formand for Aabenraa Karate. Og Aabenraa Karate Klub, hvor længe har Aabenraa Karate Klub eksisteret? De har eksisteret siden 1981, så vi har 37 år på banen. Og alle 37 år har vi været heroppe i Aguan. Alle lige siden 1981? Ja, siden 1981, ja. Så vi er en institution heroppe. Ja, og hvor mange medlemmer sådan cirka har I? Altså det går lidt op og ned, men i de sidste 4 år har vi ligget et godt stykke over 100. Og jeg vil skyde på, lige nu ligger vi omkring 125. Det gør jeg til en af de helt store kampsportsklubber i det sønderjyske, er det ikke rigtigt? Jo, vi sidste år i efteråret, der nåede vi faktisk, og hvis man tager karate i Sønderjylland, der var vi den største klub. Så sidste år, der var I den største klub på et tidspunkt der i hele Sønderjylland. Ja. Nu sådan en onsdag, som vi har overværet i dag, der er der 4 hold på en onsdag. Ja, altså onsdag, det er jo en af de travle dage, der starter vores kids. Vi har 2 kidshold, et onsdagshold og et torsdagshold. Og de starter jo så fra 17 til 18. Fra 18 til, jeg tror det er klokken 7:30, så kommer vores børnehold. Og de er igen splittet op med de nyere, de er med i starten. Og så dem, der er lidt mere erfarne af vores, når jeg siger mon, det er børnehold. De fortsætter så til 7:30. Og 7:30, der kommer de øvrige voksne så. Og det er så fra 14 år op efter. Det vil sige, de yngste... er det noget med de 6 år? De yngste, dem kalder vi kids, og det er fra 6 op til 10 år. Så man, altså, de yngste, man skal være 6 år for at begynde? Ja, vi havde på et tidspunkt, hvor vi var 5 år, det er ikke alle, der er lige moden, og det kan man ikke forvente i den alder. Så vi blev enige om, vi startede fra 6 år, og der ved vi, da de startede i skolen. Og kidsholdene, vi kunne sagtens have 4 hold. Jeg har hele tiden omkring 20 på ventelisten. Jeg kan ikke lade være med at spørge, hvad er så den ældste deltager, eller de ældste? Den ældste, han er 65. Så spænd fra 6 til 65 år, og i princippet ingen grænser op efter? Nej, lige præcis. Altså filosofien inden for karate, blandt andet i vores verden, det er jo, at karate skal kunne trænes alle. Og så skal man tilpasse den der træning, sådan at man ikke bliver overbelastet, men stadigvæk kommer i en god kondition. Jeg har været inde og læst lidt på hjemmesiden, og der var 3 nøgleord, der ligesom kendetegnede karate, og det var noget med, var det ydmyghed, og så var det respekt og ansvarlighed. Det er korrekt. Men gælder det generelt karate, eller jeg ved, der er flere slags karate, og jeg har øvet mig lidt, det er noget med, det hedder Kyokushinkai karate, det er den form for karate, som man praktiserer i Aabenraa Karate Klub. Ja, Kyokushinkai, ja, det er korrekt. Den er knockdown-baseret, det vil så sige, hvis man er ude at kæmpe, så er det faktisk med knockdown-regler. Men for de yngre eller uerfarne, der starter med at kæmpe, så har vi noget, der hedder semi-knockdown, det er så knap så hårdt. Så altså, det er verdens hårdeste stilart inden for karate, det er Kyokushinkai. Men der findes rigtig mange andre også, det gør det. Nogle de ligger måske mere vægt på det, vi kalder kata og teknikker osv., men altså, vi har så hele pakken. Hvad fik oprindeligt dig til at begynde med at gå til karate, Michael? Ja, det ved jeg. Jeg startede som 20-årig, og jeg har været her i klubben nu her i 35 år. Og formand i 28 år. Men hvad det fik mig til det? Ja, nogen vil nok sige det, fordi man har set for meget film og så videre, men det var det nu ikke. Jeg synes egentlig, det tiltalte mig, at man måske kunne komme i en god form, og også, at man... Altså ved karate, eller det hele taget kampsport, man bliver ydmyg for det første, som du lige nævnte før, og man får selvdisciplin. Og det gælder jo ikke... Ja, selvdisciplin, og du... Det gælder ikke kun fysisk, men det gælder jo også mentalt. Mentalt får du bygget rigtig mange ting op, så du har lært at være klar i hverdagen, også hvis du har en stress i hverdagen osv. Så Aabenraa Karate Klub har 37 år på banen, du har været med i de 35, og her er altså de 28 år som formand. Ja, det er rigtigt. Så jeg har set mange mennesker gå ud ind her af døren. Så vi er jo ikke så mange, der har været med hele vejen. Ham, som jeg lige nævnte på 65, han har været et halvt år kortere, end jeg har været. Og så har vi nogen, der har været 27 år, og så går vi helt ned til 15. Med den fjerde eller femte person, så du kan godt regne ud, det er ikke alle, der bliver ved så lang tid. Trods alt ikke.
Jeg kan ikke lade være med at tænke på andre sportsgrene, har jo en gang imellem skader. Hvad med skader inden for karatesporten? Som sagt, karate skal kunne træne sig alle, og man skal endelig dosere mængden af træningen og hårdheden, sådan at man ikke får skader. Det er egentlig også det, der ligger i filosofien, i vores filosofi, at man skal egentlig dosere det. Så man, altså man, selvfølgelig skal man i en god kondition, men det må ikke blive så hårdt, at du får skader osv. Og selvfølgelig kan du komme til skade til kamp, men der er mange dommer på, og der sker meget færre skader i karatesporten, end der gør for eksempel håndbold eller fodbold. Det vil jeg gerne garantere, fordi jeg har også både gået til håndbold og fodbold, så det ved jeg. Jeg tænkte på sådan noget som karate. Egentlig er det en japansk kampsport, ikke? Karate stammer fra Japan, ja. Yeah. Det er korrekt. Andre kampsport, jeg kommer til at tænke på, jiu-jitsu, kung fu og hvad de alle sammen hedder. Er det alt sammen japanske? Nej, det er det ikke. Altså, kung fu er for eksempel kinesisk, taekwondo det er koreansk og så videre. Så ikke nødvendigvis, nej. Men der findes mange forskellige stilarter i karate, som kommer fra Japan. Nu får lige at vende tilbage til Områ Karateklub. Der er noget med, at der faktisk er en, der har, I har fostret en, der er på landsholdet. Vi har faktisk haft flere på landsholdet. Altså, vi havde en tidligere, som havde været i klubben i 10 år, men man tog så til København, også på grund af uddannelse, job. Men, og der har vi også nogle af de rigtig store klubber over, som er med i vores organisation. Og der har de også nogle over, der er meget højere gradueret. Han har vundet EM-sølv 2 gange for eksempel, har vundet et kæmpestort japansk stævn, og blev nummer 5 til verdensmesterskaberne i Japan for nogle år siden. Og det er det bedste resultat, nogen dansker nogensinde har lavet. Når Områ Karateklubben er så stor og har ca. 100 medlemmer, er der nok instruktører, eller hvordan står det til? Altså, vi har været heldige, vi har forstået instruktører sådan løbende, men det er en proces, man skal have for øje hele tiden. Og lige nu har vi nogle rigtig dygtige instruktører, både til vores kidshold og mundhold og så øvede. Og på øvehold er vi så flere, der skiftes til at instruere. Men man skal virkelig sørge for at hele tiden have nogen, der står klar til at rykke ind. Men det er også en del af, at jo højt du kommer op i graderne, så forpligter det egentlig også, at for at kunne komme højere op endnu, så skal man også tage del i arbejdet i klubben. Det ligger ligesom i de der graderingsplaner, som vi har. Jeg tænkte på, nu har du jo været med i nogle år, Michael, sådan med fordeling mellem piger og drenge, mænd og kvinder, at det er sådan, at det er sådan nogenlunde stabil fordel, eller ser man en stigning på f.eks. flere piger, eller hvordan er det? Så tager vi de yngste. Der synes jeg egentlig, det er meget, meget lille fordelt. Men kommer man så op i den der, hvad skal man sige, aldersgruppe, der hedder 16 år, og så op til 25, der er det ikke så mange piger. Og dem vil vi selvfølgelig gerne have mange flere, fordi de er tit ofte meget, meget dygtige, rent teknisk. Men tit ofte så stopper folk jo der omkring de der 17-18 år med, på grund af uddannelse, eller de har fået kæreste på osv. Så, men vi har også oplevet gennem tiderne, at nogle af de så kom tilbage til klubben igen. Så det er jo dejligt. Og måske som instruktør også? Ja, altså hvis de har været lidt højere op i graderne, ja, klart, så kan de jo komme tilbage. Men de skal selvfølgelig ind i træningen igen, og så har de selvfølgelig mulighed for det. Det med bælter, jeg har altid vidst, at der er noget, der hedder det sorte bælte, men hvor mange forskellige grader eller bælter er der egentlig inden for karatesporten? Det er meget forskelligt, hvilken stilart det er, men i Kyokushinka-verdenen, som vi træner, der starter man med rødt bælte, og så op til brun bælte med sort snip, er der faktisk 10 bælter. Og så efter det sort snip, altså brun bælte med sort snip, så skal man op til det første sort bælte, og det hedder første dan. Men så findes det både anden dan, tredje dan, fjerde dan, femte dan, og så opad. Og vores, hvad skal man sige, vores organisation her i Danmark, han er sjette dan, det vil sige, at han har sort bælte med 6 guldsnip på. Og nu har jeg prøvet at øve mig lidt Kyokushinkai karate. Er det ikke helt rigtigt, vel? Er det nogenlunde? Det er fuldstændig korrekt. Og så har jeg læst på hjemmesiden, at det er organiseret i under Dansk Karate Klub. Dansk Karate Union. Undskyld, Dansk Karate Union. Ja, og der er vi en 10-12 klubber, som er gået sammen. Og så vi formand, vi er så født ind i hovedbestyrelsen, så vi har en 4 møder om året. Men så inden for den verden, så har vi lavet noget, der hedder Kata-komité, og vi har en komité, der kun tager sig af det her Kata, og det er sådan nogle stiløvelser. Der findes det et landshold i. Altså inden for Kata. Vi har kampkomité,
Der har vi vores landshold. Og nu nævnte, eller spurgte du lige før, om vi har fostret landsholdskamper. Ja, vi har fostret, men vi har rent faktisk også en nu, som er begyndt at snuse til det. En af vores unge sortbælter, Nico Hansen, som er 20 år. Han er godt på vej nu til at blive en del af landsholdet. Så har vi noget, der hedder teknisk komité. Det er dem, der sørger for, at alle vores teknikker, de er skrevet ned i hæfter. Og kommer der nye teknikker, eller er der nogen, der bliver lavet om, så er det dem, der omskriver dem. Så vi er rigtig, rigtig godt organiseret. Hvis du nu afslutningsvis ligesom skulle give tre gode grunde til, at folk skulle give karate. Jeg ved, du kan rigtig mange grunde. Hvis du nu sådan kommer skulle koge det ned på tre grunde der, hvad vil du så reklamere med? Hvorfor skal man gå til karate? Jamen altså fysisk og psykisk selvværd. Eller psykisk selvværd. Fysisk, det kan jo have noget med konditionen at gøre. Du kommer en god kondition, og jo bedre kondition du har, så har du overskud til mange andre ting. Sammenhold, samvær og ydmyghed. Og så har vi selvfølgelig også overfor vores unge elever, at vi har den der disciplin, vi nogle gange har. Vi behøver ikke at forklare så meget omkring det. Den kommer helt af sig selv, og vi har fået ro for mange gennem tiderne, at deres børn eller unge mennesker har forandret sig, siden de er begyndt til karate heroppe. Netop det med respekten og disciplinen, er det noget, man ligesom kan fornemme, at eleverne faktisk nyder? Jeg tror gerne, at mange de gerne vil lige, have nogle fast rammer. Og vi har sjældent haft problemer med nogen, der ikke kan indordne sig. Så vi behøver ikke at forklare så meget, de ved det fra starten af. Og ja, selve ydmyghed og fysisk og psykisk velvære, eller selvværd, det må være nøgleordene. Michael, det er dejligt at opleve en person, der har været med i så mange år, og jeg håber, at du har mod på at fortsætte i rigtig mange år endnu, og så vil vi sige mange tak her fra Mor Lokal TV for, at vi må komme forbi. Jamen, jeg har mod på at holde ved mange år nu, hvis mit helbred og så videre, det holder. Ingen tvivl om det, for jeg har været her over halvdelen af mit liv, og jeg vil også godt takke jer, fordi I valgte at komme herop og bruge jeres fritid på det. Tusind tak. Vi siger også tak. Tak for i aften. Så langt. Vi sidder her med Karoline, som går til karate. Karoline, hvorfor går du egentlig til karate? Fordi at jeg kan lide det, og jeg synes, at mange skal gå til karate, fordi så kan man hjælpe sig selv, hvis nu der sker noget, eller hvis nu man kommer i, hvis der er nogen, der slår sig med nogen, og så kan man hjælpe en af sine venner. Hvad synes du får ud af at gå til karate? Så får jeg ud af, at man skal have noget disciplin, og man skal være god. Karoline, du er fortalt, du er 11 år. Hvor længe har du gået til karate? Et år. Et år? Ja. Kunne man ikke lige så godt gå til håndbold eller fodbold eller noget helt andet? Ja. Jeg har også gået til håndbold og fodbold og mange sport, men jeg kan godt lide karate mest. Det der med disciplinen, er det specielt noget for karate? Ja, fordi man skal høre efter, hvad senpai siger. Senpai, hvad betyder det? Det er den, som har det højeste bælte, som er træneren. Så du har gået til karate et år, ja. Og du tænker på, at du fortsætter? Ja. Hvad er det første bælte, man får? Hvilken farve har det? Det er hvidt. Det er hvidt. Ved du noget om det allersværeste, man kan få af bælter? Ved du, hvad farve det er? Det er sort med 4 guldstriber. Det er sort med 4 guldstriber. Så skal man virkelig træne for at få det sorte med 4 guldstriber? Ja. Tak skal du have, Karoline. Ja. Og held og lykke fremover med karaten. Tak. Gustav, hvor gammel er du? 11. 11, og hvor længe har du gået til karate? Det har gået i 6 år. I 6 år? Hvorfor går du til karate? Fordi jeg synes, det er sjovt, og jeg synes, man lærer meget af det. Mm-hmm. Og så synes jeg også, at det er dejligt, at man kan kunne forsvare sig selv. Mm-hmm. 6 år har du gået til det. Hvilken farve bælte har du? Jeg har 8. måned eller sådan noget.
Okay. Og du fortsætter med at gå til karate? Ja, det gør jeg. Har du en drøm om at blive instruktør måske engang? Ja, det gør jeg godt. Du kunne godt tænke dig at blive karateinstruktør? Ja. Tak skal du have, og held og lykke fremover. Godt. Vi sidder her med Laura, og hun går også til karate. Laura, hvor gammel er du? Jeg er 7 år. Laura, hvor længe har du gået til karate? Jeg har gået til karate i 2 år. Du har gået til karate i 2 år? Ja. Var det fordi storebror, han gik til karate, at du også havde lyst? Ja, jeg synes, det var lidt søj, så derfor ville jeg også gå til det. Hvad fik dig til at vælge karate frem for håndbold, eller gymnastik, eller badminton? Var der noget specielt ved karate, som du lige synes, det skal være karate? Ja, jeg har også engang gået til gymnastik, men det var også om onsdagen, så det synes jeg ikke helt, det var sådan. Så brugte jeg min energi på det, og så ville jeg hellere gå til karate. Når I begge to går til karate, er det sådan, at I måske prøver at lave nogle af øvelserne derhjemme? Nej. Hvor tit træner man så? Jeg træner kun om onsdagen, og min storebror, han træner også om onsdagen, men han træner også om mandagen. Okay, han går 2 gange om ugen. Ja. Ja. Er det noget, du vil fortsætte med at gå til karate, Laura? Det ved jeg ikke helt. Nej. Men nu har du prøvet det, og så kan man se, om man vil fortsætte med det. Laura, du skal have mange tak og held og lykke fremover. Helene, du er mor til de to, vi lige har interviewet. Og er der nogle betænkeligheder? Nu kan jeg se, at du går selv til karate. Er det dig, der har præget dem til at gå til karate, inspireret dem? Nej, slet ikke. Det er nærmere omvendt. Fordi jamen, det startede med Gustav, han så Kung Fu Panda, og så ville han gerne gå til karate. Og så startede han, og så startede Laura. Og så sad jeg jo herinde og ventede i, ja, kunne ved hvor mange timer, og tænkte, nej, nu må jeg selv ind og få sved på panden, fordi nu var jeg træt af at vente. Så jeg startede for 1 år siden sammen med min mand, så det er simpelthen hele familien, der går til karate. Og det er hele familien? Ja. Ja. Hvad synes du, at det giver dig? Jamen, udover at det er sjovt og rigtig godt, jamen så får man smidighed, man får kondition, man får styrke, koordination, og så får man ja, en masse social samvær med andre, der også synes, at det er sjovt at sparke og slå lidt. Så det giver livsglæde. Ja, dejligt. Og selvfølgelig evnen til at kunne forsvare sig, hvis man skulle komme ud for sådan en situation. Ja, man kan i hvert fald spare kort nok til, at man kan nå at løbe, forhåbentlig. Ja, det her med disciplin, er det også noget, som kan man sige, du fornemmer i den her sport? Jamen det er det, fordi der skal være ro, når der bliver sagt, der skal være ro, og man skal høre efter, og man skal ikke stå og snakke, når der er andre, der viser noget og sådan noget. Det er en god ting at have med sig. Både i skolen og også ja, selvfølgelig til karate, men i det hele taget respekt for andre mennesker. Så det er noget, man i hvert fald godt kan tage med i bagagen, og som I altså er fælles om i familien. Og det, du fortsætter også med at gå til karate? Det gør jeg. De slipper ikke så let for mig. Jeg ønsker dig held og lykke og hele familien med karate fremover. Så tak for at du var med til et lille interview. Selv tak. Tak for det.